Hej sammen og velkommen til min kanal. I den her måned, der bliver det en ærlig måned, har jeg tænkt mig. Fordi der er nogen, der holder momenter, hvor de skal lade deres skæg gro og sådan noget. Så jeg tænker, at det er på tide, at jeg laver nogle ærlige videoer til jer. Fordi jeg ved i min dailyblog videoer, at mange af jer gerne vil se skorstræk høre, når jeg er ærlig. Så i dag, der bliver det en lidt sjov storytimes video, fordi jeg ved også, at mange af jer savner mine storytimes videoer. Da jeg boede sammen med min mor i 9 år, og den her historie, det var da jeg var teenager faktisk, der boede vi i kvartererne, og der var intet galt, så lige pludselig så bliver vores vindue smadret. Så får vi nogle breve ind af postkassen, hvor der står, at vi skal have fat på min søster, fordi der er en person, der gerne vil snakke med hende. Og så har vi selvfølgelig tilkaldt politiet, og de kunne ikke rigtig gøre noget. Og så har personen smadret vores dør og vores skur og vores postkasse, og så havde vi sådan på et tidspunkt et kamera ude foran, så vi kunne holde øje, hvis personen nu kom igen. Og den opdagede han så, og den smadrede han så. Og vi har flere gange tilkaldt politiet, og hver gang at politiet har været der, så har han selvfølgelig stukket af. Så i mange måneder har mig og min mor været rigtig bange for at bo der, fordi vi ikke vidste, hvornår han ville dukke op. Og på et tidspunkt, da jeg skulle på skole, så troede han mig på stationen. Og så tænkte jeg, så tager jeg en anden vej, så troede han mig ved bussen. Så i 3 måneder, der måtte jeg køre i taxa, fordi jeg ikke turde at tage offentlig transport, fordi han havde truet mig. Og der havde de selvfølgelig meldt til politiet, og så har politiet endelig taget sig sammen omkring den her sag. Og så har vi været i retten, hvor vi skulle snakke om de episoder med ham. Og jeg kan huske, at jeg var så nervøs. Jeg skulle i retten, så var min mor med, men heldigvis så var han ikke inde i det her retssag. Han var lige rundt om hjørnet, så han stadig kunne høre, hvad det var, vi snakkede om. Men jeg kan huske, at jeg var så nervøs. Jeg sad og rystede og havde svært ved at forklare, hvor han stod henne, da han råbte og sådan nogle ting, og hvad han råbte og sådan noget. Og så kan jeg huske, at hans skygge begyndte at bevæge sig, og der panikkede jeg. Der havde jeg rigtig, rigtig svært ved at snakke, kan jeg huske. Hvor at hende der dommeren, hun sagde, at det er okay, jeg bare skal trække vejret stille og roligt og prøve at forklare, hvad der var sket. Og hele den her episode med retten, det endte så med, at vi fik tilhør på ham, det vil sige, at han nærmer os 25 km, tror jeg det var, så kan han komme ind i spillet. Men jeg kan bare huske i den der retssag, nej, hvor var jeg nervøs. Og så var min mor inde i retten, og min søster var også, fordi hun åbenbart kendte ham her, som har troet os for livet. Men jeg kan bare huske det brev, han sendte, og så vi jo kameraet, hvor man bare kunne se, han begyndte at smadre vores skur og postkasse, og vi kunne ikke gøre noget. Jeg kan huske, at da han begyndte at smadre vores skur, da vi havde kamera på, så gik vi under bordet, og så sad vi med en telefon og var klar til at ringe efter politiet, og vi holdt øje, fordi vi havde sådan store vinduer tæt ved haven, og der var ret mange vinduer, så vi var sådan lidt nervøse, fordi så holdt vi øje med vinduet, så holdt vi øje med kameraet, og så holdt vi øje med telefonen. Og skulle til at ringe og sådan noget. Jeg kan huske, det var nogle vilde måneder, vi boede der, fordi det var lang tid, det tog, før politiet gad at tage sig sammen til at finde ham og arrestere ham. Og senere hen, så fandt vi ud af, at han var på stoffer, og der var et eller andet galt med ham i hvert fald. Men vi var bare ked af, at det skulle gå ud af os. Så da vi flyttede, så begyndte han at genere min mosters vindue. Og så begyndte han at genere vores gamle lejlighedsvindue, fordi han troede stadig, vi boede der. Men
Jeg ved ikke, om vi stadig har tilhold på ham eller hvad, og jeg har ikke set ham, og jeg er flyttet fra Nivå, så jeg er glad for, at der er sket noget alvorligt med os, men nej, hvor var vi bange, kan jeg huske. I må meget gerne like den her video, hvis I kunne tænke flere storytimes video. Jeg har lidt fra min barndom faktisk, men jeg har ikke oplevet det helt vilde. Jeg kunne eventuelt prøve at tænke tilbage til min fortid og finde ud af, om der var noget, der var interessant for jer. Men jeg håber, I kunne lide den her lidt underlige storytimes video måske. Og så ses jeg selvfølgelig snart igen. Hej hej.